Patrick kom til os i februar måned, i en periode, hvor vi var nået nede på mandskab. Og så kommer der en 19-årig ung fyr ind af døren og udviser, selvom ejeren fiser lidt rundt og er lidt småstresset, udviser en helt vild ro og overblik. Og det er det, der imponerer mig allermest ved Patrick. Og han kommer fra en anden verden, han har ikke passet gris før. Han kommer fra koverdenen. Men allerede fra dag 1 var han en kæmpe hjælp, og det er bare vokset lige siden. Han tager ansvar, han passer drægtige søer og får talt med dem hver dag. Vores besætning er blevet en helt anden at være i, siden Patrick kom, på grund af hans rolige omgang og på grund af, at han tager sig tid til at klappe dyrene hver dag. Det er en fantastisk medarbejder, en fantastisk elev. Hej, jeg hedder Patrick. Jeg er elev her på Hestbjerg Økologi. Jeg er 19 år gammel, hvor jeg går og passer de drægtige søer. Ikke nok med, at jeg bare rører ved dem. Så går jeg egentlig også rundt og siger hej Bas, for eksempel. Fordi så har jeg en idé om, at de kan kende min stemme, og ved, at jeg ikke vil gøre dem noget ondt. Jeg er jo faglært landmand og har Patrick som elev. Og Patrick han er med til at udvikle på tingene. Willy Berg. Derfor så vil vi gerne have en høj faglighed, men samtidig skal vi bruge tid på at knuse som vores dyr. Patrick, han skal selvfølgelig være vores økoelev. Vi starter op med kvæg, er nu over ved økogris. Det er lige stedet for Patrick. Patrick han er virkelig blomstret op, mens han har været derude. Nu ser vi ham, at han stiller op til diverse videoer for Hestbjerg. Han er alle tiders ambassadør for hele økoerhvervet. Nu er jeg egentlig en lidt stille type, genert type, men sådan med at videreformidle info om grisen herudefra, det er egentlig begyndt at passe mig rigtig fint. Vi arbejder med Berlens Gris og har været så heldige at være på gårdbesøg ude, hvor vi mødte Patrick, der viste os lidt af markerne og var en rigtig dygtig formidler og en person, man virkelig kunne mærke brændt for det, han fortalte om og vidste, hvad han snakkede om. Så et godt krydderi til et rigtig godt besøg. Patrick han har været helt fantastisk til at lære mig både, hvordan man intiminerer, kører maskiner, det har jeg aldrig gjort før, og hvordan man får drægtige søer og generelt bare omgås blandt grise. En super fin gut, og selvom jeg er en del ældre end Patrick, så var han rigtig god til at tage mig under sine vinger de første dage, jeg var her på gården. Det fedt ved at passe de økologiske grise her, det er at se, at de bruger deres naturlige instinkter herude. De går og roder i jorden, ligger sig i deres mudderhul her. Både i forhold til dyrene og i forhold til kolleger, så er Patrick et fund. Han møder en halv time før vi andre om morgenen og laver kaffe, så når vi kommer et kvarter før vi stempler ind, så er der frisk lavet kaffe, og Patrick er altid i godt humør. Fantastisk elev. Jeg kan godt lide, at vi arbejder sammen i et team, og vi opnår nogle gode resultater, samtidig med, at vi også kan hygge os og lave spas. Han er skide god til at bakke med halmsnitter. Yes, det kan du fandme tro. Vidste I, at en sjørn var landmand?